I den tyske Bundesliga møder Werder Bremen Dortmund, og der tror jeg godt, vi kan glæde os til forhåbentlig mange mål. Det er to hold, der har godt gang i målskoring i denne her sæson. Spørgsmålet er så, hvordan det sker Den her gang, Mikkel. Vi skal spille på kampen. Hvad siger du? Aubameyang, han har gået lidt under radaren. Han har faktisk været lige så god som Lewandowski, men han har bare ikke hørt helt så meget om det. Og så synes jeg, at Werder Bremen, der går var de vandt de sidste runde mod Mainz, og også vandt i pokalen her. Men de har altså haft en rigtig dårlig stime før, så jeg tror, at Dortmund kommer til at vinde den her kamp her. Men jeg tror at samtidig, at Werder Bremen får puttet ind. Jeg har kigget på, at Dortmund i denne her sæson har spillet 19 kampe, når man tæller dem alle sammen sammen, og de har scoret 61 mål. Det er altså over tre mål i snit. Jeg tror, de holder gennemsnittet, når de gæster Værder Bremen. Så jeg spiller, at gæsterne fra Dortmund scorer minimum to mål. Det er fint. Så uh, dit vedmål får faktisk mit til at gå op, fordi jeg kigger også på en målscore der hedder 29-12. Og her midt i ugen, der prylede Dortmund-Paderborn med 7-1 i den tyske pokalturnering, og det var en dag uden Aubameyang på banen. Så øh, jeg skal bare have et asiatisk handicap til at gå hjem over tre mål. Sådan, vurdering og analysen for hvor så forventer masser af mål, når Dortmund gæster Vatabreme.